Det er for savlet til at vise i fjernsynet, det her. Gale Jagthul har bidt øjnene af den dag, så nu er hun blevet blind og skal gå rundt med det der stativ i hænderne for at kunne finde rundt. Skrækkelige bedler, vi ser her. Ja, den har en atombombe. Det er meget farligt. Den angreb min mor og far op på stationen, da de skulle tage toget til Hillerød. Siden har jeg ikke set. Den der hund, ikke? Den har engang overfaldet min mormor og mig, da vi gik op. Vi skulle til at stå på toget. Den begyndte at bide min mormor. Man ligger mig en skalle. Flyveskalle. Den er sgu et, min cykel, du. Jeg skal nok få hæven på det lorte græ. Her er vi på Lærbjergskolen med endnu et af ofrene fra at dræbe hunden for Vibehus. Hvad er der sket med dit øje? Hvordan skete det? Det er ikke også rigtigt, at det er en af de venner, har fået flyvespark i hovedet af den. Det er ikke så godt, det her. Den her hund må snart stoppes. Hvad vil du gøre for at stoppe hunden? Vi står her med pornolæse på Lærbjerg. Vi hører, om du ikke har nogen historier om den syge hund fra Vibehus af? Jo. Hvad er det rigtigt, vi hører, den har ædt hele din familie? Ja, okay. Vi har også hørt noget om, at det er det, der øl altid har en hæve på Lærbjerg, der er rigtigt? Ja, det er god nok. Vi har også hørt, at den har ulovlig våbenbesiddelse. Den har kanoner og sådan noget derinde. Ja, den har en atombombe. Det er meget farlig. Vi skal passe på, når jeg går forbi. Det er rigtigt, vi hører, den har spist hele din familie. Ja, ja. Det er ingen problem. Og her står vi så ved børnenes kirkegård. De er ved at grave nogle huller til deres afdøde venner. De er meget kede af det, men de skal ikke gøre det. Hvis de ikke går videre, så kommer hun med dem. Så skal de have nogle flere slaver til at få lavet deres huller. Det er ikke godt. Du er den sur igen. Den var ikke så fredelig, som vi troede. Her ser vi så hundens skødben, som har ligget, hvor den hentede det i går aftes, efter den havde været op og suge noget heroin. Men vi tør sgu ikke at være her mere, drengene, for den sidder heroppe hver aften og ryger sig en ordentlig bred. Åh, der er klar med John. Hvad laver du, din brugsmær? Hvad glår du på? Hvad laver du? Du skal bare tage stille. Og det ser jo ikke godt ud. Det er uegnet for personer under 15 år. Hun prøvede bare at give hunden et blowjob. Det er satanme. Hvordan gik det til? Ja, jeg... Bare du kommer det smør. Hvordan gik det så til? Ja, jeg... Hvordan gik det til? Jo. Bare du kommer det smør. Er det ikke også rigtigt, at den har tvunget dig til sex udskår? Og her ser vi en af hundestads største hasere, en rigtig crack-narkoman, Claus. Ja, her går vi det øde sted, hvor hunden har et helt boligkompleks med alle menneskerne og børnene. Siden har jeg ikke set. Næ, hvad har vi her? Den har sgu stjålet en kraftslemaskine. Og her har vi så hunden Johns graffiti-mur. Ja, den kan sgu også godt være lidt kreativ. Den har simpelthen revet hele asfalten op med dens mund. Spidt hele asfalten i stykker, så nu må håndværket rundt og reparere asfalten, efter hunden var på spil i går. Skal jeg slippe den over, skal du fra? I kommer bare. Sorte svin. Er det ikke også rigtigt, at den har tvunget dig til sex udskår? Ja, det var sgu dejligt. Et chok for livet. De får en opfattelse af, at den familie er noget, man nærmest skal sammenligne med dyr. Så først der flyder den med højre ben af, prøver at flytte. Det fandt hunden sig fandme ikke i, så flod den også det andet ben af. Det er myndighederne åbenbart ligeglad med. Klar med John. Skal forlade Danmark og med magt sendt med flyvemaskinen ned til Nigeria. Kort og godt siger, at der skal være færre indvandrere i Danmark. Tværtimod så vil man ligesom bruge indvandrerne som offentlig losseplads. Eller som en stor bunke lort, som bare skal smides til Afghanistan. Løb! Åh, hun kommer ned her nu. Hvad skal han gøre? Og her har vi så fanget Ahmed, en vaskeægte perker. Johns lillebror er en rigtig behåret næger. Åh ja, nu skal han have sex. Åh, blowjob. Ned her, man! Det er lidt skoldt af mig. Åh, den er såret. Skildpadde ud, man. Jeg ved det, man. Det kan ikke komme op igen. Det hund kan ikke komme op. Hvad
er det, vi hører Mads lære? Hvad er der sket med ham? Ja, den har spist ham. Det er derfor, vi holder fri nu. Hvad er det, hunden har gjort ved dig? Jamen, det er sgu min søskende, du. Den spiste min søskende. Når Nicke må en skalle. Flyveskalle. Den er sgu et min cykel, du. Jeg skal nok få hæven på det lorte greb. Ja, jeg kom gående op på, på Viberhus stationen for et halvt års tid siden. Og så, så lige pludselig så kom hunden bare ud og overfaldt mig. Ja, det gjorde lidt her det samme. Den bed i min vens ben. Så prøvede jeg at sparke den væk. Så kom jeg til at ramme kat lige i munden på den. Og galt gør nade. Så I kan se. Ja, ikke mere knæ tilbage. Den angreb min mor og far op på stationen, da de skulle tage toget til Hillerød. Siden har jeg ikke set den. Den har engang, den der hund, ikke? Den har engang overfaldet min mormor og mig, da vi gik op, og vi skulle til at stå på toget. Fuck, du må hellere komme væk. Løb! Løb! Hold da, kommer det snart. Ud af os! Løb! Hunden kommer, de banger! Altså menneskeknogler, proppet ned i skraldespandene. Vi har fået besked af hunden, at hvis vi ikke kommer med alle deres knogler en gang om ugen, som snart bliver rykket to gange, ja, så ender vi sgu selv som knogler. Se, alle lyster hunden. Hvad skal vi dog gøre? Ja, få fat i en bombe eller et andet og tape fast til dens ben, så den virkelig kan mærke, hvordan det skal være, og hvordan det mærkes. Han ligner rigtig ulv. Altså, den har ikke rigtig gjort noget. Jeg skal ikke give ham skyld for det, jeg går og laver. Bliver du ulvet? Ja, det var sgu dejligt. Det er sådan en hundekomshot. Ja, for helvede, det var godt. Ja, den er syg i hovedet, mand. Og så hernede, bag ved husstationen nede i skoven, der sidder den og ryger has nogle gange med lille Jonas og alle dem der, du. Så det er helt vildt. Det tager mig ikke godt. Løber! Løb! Ud af os! Løb! Ja, som I kan se, er vores danske arbejde i gang med, ja. Det er det nyt skur efter hunden ud de gamle, der var. Så det er godt, vi har nogle samfundstjenester her i hundested. Så er hundens måltid ved at ankomme her. Det er omkring en 10 børn, som skal til for at fodre hunden i de her kolde vinterdage. Og her ser vi de her tre piger, som er vej til mindehøjtidlighed for de døde børn op fra Viberhus station her, som er blevet slagtet af den store hund. Så sparker vi sådan en op i røven på den, og så ligger vi den ned i kælderen, ned til nærene dernede, og så sætter vi helt til lortet, du. Er det ikke også rigtigt, at den har stjålet Johns has og sådan noget? Jamen, den frøder jo det der has, som om at det var hundemad, jo. Altså, jeg ved sgu ikke, hvad sker for den. Den er gal i hovedet.
sonst nicht als dich und deine Liebe auf der Welt.